Jamen, jeg synes, det er en udsmykning, der er rigtig flot, og man kan gøre det på lige den måde, du har lyst til. Der er så mange tatovører, der er dygtige i dag, at du kan få lavet, hvad du vil, i den farve, du vil, på den måde, du vil. Så det er, at man kan gøre dem personlige. Jeg tror ikke, at... Det har jeg ikke. Jeg har ikke en tatovering, som er blevet inspireret af en anden tatovering. Det er ren og skær op i mit hoved, hvad der er blevet sat på min krop. Jamen, jeg skal faktisk have lavet sådan et lille specielt portræt af en fransk bulldog. En hund. Desværre mistede jeg min hund her fra nogle uger siden. Og i og med, at det motiv, som jeg nu havde fundet, det var et flot motiv, lidt speciel stil. Og så hvorfor ikke en fransk bulldog? Det er jo så køn en hund. Altså, jeg har mange i forhold til de fleste. Nu er der selvfølgelig mange her på holdet også, som jeg konkurrerer lidt med om at have flest. Med Dennis, han nævnte det for mig første dag, jeg kom, at nu skulle han til at have nogle flere, fordi han kunne godt se, at jeg var ved at komme op på siden af ham. Men folk, det er blevet mere og mere normalt, også uden for fodboldbranchen. Altså, folk, de nævner det ikke så meget, at hold da op, du har mange tatoveringer. Men altså, jeg tror, folk de får øjnene op for, at det faktisk er en flot udsmykning, og som sagt, at man kan gøre det personligt. Det er jo det, jeg synes er fascinerende ved det. Er det hårdt at være Emil Lyng lige nu? Det er i hvert fald ikke det sjoveste tidspunkt lige på dagen, ved jeg. Når jeg bliver tusset, så er det godt med nogle pauser engang imellem i hvert fald.